Hvad er den af? Nu venter de alle sammen. De alle sammen venter cyklen og ligger som en flok sardiner fra Klyngøre. Nu er der flere, hvor rejsen kommer tilbage i løbet. Det er bestemt ikke slut endnu. Men jeg er selvfølgelig også snart vist vores cykler, hvis de skal nå hele vejen til Nanteco, en fine granat, lige på Domen, Guillermo, Marcel, Lyon, der er konsulent, pension, Carolines. Vejen kan ikke absolut største hovedstad, eller er det ikke Paris? Nej, Nanteco, en fine granat, lige på Domen, Guillermo, Marcel, Lyon, der er konsulent, pension, Carolines er klart større. Og hvad skal det nu? Nu begynder klovne indbyttes at slå hinanden med figurballoner. Det sikkert hele dagen. Det ligger som bare tricks. Og nu har en af klovnene lagt cyklen fra sig og kigger nu målrettet efter målsang. Hvad har han tænkt sig? Og hvem er den klovn? Vi skal ikke tage meget fejl. Tina det Vinge. Vinge, hvorfor har han lagt cyklen? Næsten ud, som om han ikke fik sig gå i mål. Hvad sker der nu? Vinge går. Vinge går. Men hvor går han hen? Til målstregen. Han går. Vinge går. Vinge går. Kom til publikum. Hjem til med, at Vinge går i mål. Vinge går. Vinge går. Vinge går. Så det lykkes rent faktisk at vinde Tour de Klovnerløb ved bare gå over målstregen. Det må jeg nok sige. Og med så meget spænding på turen er det jo svært at falde i søvn, men hvem kan også det her i kanutski? Ja, det kan jeg i hvert fald ikke. Og særligt ikke i år, hvor vi på denne rejse rundt i verden. Nu tager vi nemlig et smut til Grækenland. De olympiske lege stammer oprindeligt fra Grækenland, selvom de i år bliver afholdt i Paris, som ligger i Frankrig. Vi her i Sirius Kanutski vil gerne komme med vores bud på nogle gode discipliner til legene. Men inden vi går helt i gang med det næste nummer, skal vi lige have nogle nye tæppetrækker i Venetian. Giv dem en kæmpe hånd. Derfor er det nu en fornøjelse at kunne præsentere de olympiske cirkuslege. Og til det skal I selvfølgelig nok en gang bruge nogle dygtige kommentatorer. Giv dem en stor hånd. Nu skal vi i gang med de olympiske cirkuslege. I dag skal vi igennem 3 discipliner, som vores deltagere har trænet længe for at mestre. Det kræver hårdt arbejde at være det bedste af de bedste, men nu vil jeg samle dem her til olympiske cirkuslege. Først skal vi have skudt legene i gang med den velkendte åbning. Det ser ud til, at åbningsartisterne er stillet sig klar og er klar med den første ballonbølge. Der ballon. Det er jo altid en fornøjelse at se, når ballonbølgerne kommer. Det vi ser nu er alle åbningsartisterne, som er i gang med at gøre klar til den næste bølge. Der kommer jo altid 2 bølger i dette flotte åbningsshow. Det må være noget, I har øvet hårdt og længe på. Jeg tror måske, vi er ved at være klar. Så den der ballon. Hold da op, hvor var det smukt. Og hvor er det godt, at man har fundet en god løsning, efter vi droppede brudet af krudt her på klovnelejene. Det bliver et ballontegn. Den første disciplin, vi skal se, er figurballonudøvelse. Og deltagerne er klar. Spændingsmusik. Hold da op, hvor er de gode, og hvor er nogle fine ballonklæder, de fik lavet.
Det næste, vi skal til, er flødebollespisning. Så hvis vores deltagere sidder og stiller sig klar, sæt i gang. Det ser ud til, at en af vores deltagere har fået sukkerchok. Han får slet ikke spist nogen flødeboller. Det ser ud til, at vi har en vinder. Og et dårligt taber. Det næste og absolut sværeste disciplin er udøvelsen af et korthus. Vores 3 deltagere står klar ved hver deres bord. Det er svært at lave et korthus, så det bliver en absolut koncentration fra alle. Sæt i gang. Absolut, det må være en ny verdensrekord. Jeg synes faktisk, at Kanutski har lavet nogle rigtig gode discipliner til OL. Jeg kunne for eksempel godt tænke mig at stille op i det med flødebollerne. Jeg er nemlig rigtig god til at spise flødeboller. Det kommer faktisk slet ikke bag på mig. Personligt vil jeg nok hellere have haft en snørbåndskonkurrence, hvor det gælder om at spise de der sliksnørbånd hurtigst. Det må vi prøve en dag, for vi skal videre. Det næste nummer, vi skal til, har sine aner til Polen. Vi skal nemlig møde de polske kanonkonger, Røg og Støj. Giv dem en stor hånd. Og vi har taget en stor kanonski med. Og det er en rød bøjlerensky, det sagde. Men aldrig for bøjlerne. Ja, og jeg glæder mig til meget. Ja, du, kanonski! Du skal jo fløjtski! Fløjtski! Hvad kan der blive med det? Jeg har gjort det! Men jeg har det, når det har jeg! Nu henter jeg sliske. Og så sliske og på sliske. Det kan du ikke. Og fyr til stedstebundski. Okay? Ja, det du med du! Det er klar! Okay, yes! Okay, det er klar! Jeg skal bare med det godt. Ja, jeg hjælper dig nu. Tak.
Okay, sådan. Og så helt det. Tag nu en stor sti. Okay. Ja. Ej, jeg glæder mig. Okay, jeg kan vel op nu. Ja. Er den spændende? Nej, men jeg har den der, jeg vil det er god. Det er særlig godt. Og det er særlig godt, at gøre det. Det ser ikke så godt. Kan I så godt se mig? Okay, hej. Okay, ja. Okay. Jeg skal gå lidt væk. Hej så. Tænk så, at det kunne lykkes at skyde helt ved siden af hulen. Ja, men stakkels Støj. Hun blev drivvåd, fordi hun landede lige midt i gadekæret. Tror du, vi får dem at se igen? Det er et godt spørgsmål, men nogen vi i hvert fald har set nogle gange er klovnene Karl og Kalle. De er altid på flugt eller prøver at stikke af fra klovnepolitiet. Det er meget spændende at se, hvad de nu har fundet på. Det sidste vi hørte fra dem var, at de havde siddet i fængsel i Brasilien. I Brasilien? Det var da godt nok langt væk. Ja, de får oplevet lidt de to. Mine damer og herrer, klovnene Karl og Kalle. De er altså godt nok uheldige, de to klovne. Endnu en gang er de på flugt fra politiet. Jamen, det bliver så svært at lave alverdens klovnerier. Ja, måske de skulle overveje at trække sig tilbage. De er simpelthen for uartige. Apropos uartige, det næste nummer, vi skal til, hedder Klovn til salg. Og her der skal vi til Cirkusland. Nummeret det er skrevet som et eventyr og handler faktisk om en uartig klovn. Ja, og det glæder jeg mig rigtig meget til at se. Men inden vi skal til det nummer, skal vi lige have nogle nye tæppetrækker i managen. Giv dem en stor hånd.
Nu skal vi nyde dette fine eventyr. Klovn til salg. Der var engang en klovn, som lavede en masse ballade. Denne klovn elskede at lave narrestreger, som gik ud over andre. Når han for eksempel havde spist en banan, lagde han bananskralden på jorden og ventede på, at der kom nogen og gled i den. Af og til måtte han vente i lang tid, men det gjorde han gerne, i håb om, at der til sidst kom nogen. Han ventede og ventede og ventede, indtil der til sidst kom nogen. Denne gang var det ballerinaens tur til at få sig en overraskelse. Hun var netop ude på sin sædvanlige morgentur, men denne tur skulle ikke blive som de andre. Heldigvis kom nogle af de andre fra cirkuset hen til hjælp. Cirkusdirektøren, Ludo og Skak, som er de to lokale klovnepoliti, og den franske fakir fra Frankrig. Mens klovnene og fakiren hjalp ballerinaen op, gav cirkusdirektøren den uartige klovn et skideballe. Det var ikke første gang, den uartige klovn havde lavet ballade, og selvom han godt vidste, det var forkert, kunne han simpelthen ikke lade være. Jeg keder mig. Det er bare så kedeligt at få tiden til at gå med ingenting. Jeg vil lave ballade. Folk skal ikke være så kedelige. Det er bare alle. Hvis der var noget, den uartige klovn ikke kunne lide at lave, så var det at kede sig, og det var altid der, balladen opstod. Cirkusdirektøren var altid bange for, hvad den uartige klovn fandt på, og gik forsigtigt fremad på vagt for, hvad der måtte ske. Men desværre var han ikke altid lige heldig. Endnu en gang havde den uartige klovn lavet ballade. Det var alle, det gik ud over. Ingen kunne føle sig sikre lige meget, hvor de befandt sig. Den franske fakir holder meget af at læse sin avis i fred og ro. Men det er ikke altid det lige interessant, hvad der står i avisen. Det sker ofte, at han falder i søvn. Måske skyldes det, at han slet ikke kan læse, men den her gang er det ikke godt at falde i søvn. Den uartige klovn keder sig nemlig. Endnu en gang er der blevet lavet ballade. Cirkusdirektøren kan snart ikke klare mere. Alene sidder han og græder hver aften af frygt for, hvad den uartige klovn kan finde på. Hvad skal han dog stille op med den uartige klovn, som bliver ved med at lave ballade? Men en dag havde den uartige klovn planlagt det helt store. Han ville være den mest uartige klovn i hele cirkuset. Imens cirkusdirektøren sad og grublede over, hvad han dog skulle stille op, havde den uartige klovn slået sig ind på med en pose vand, som han ville hælde ud over ham. Cirkusdirektøren blev frygtelig ked af det, og måtte nu for alvor sætte stopper for alt den ballade. Han indkaldte den uartige klovns forældre til et møde. Han fortalte dem, at han havde besluttet sig for at fyre den uartige klovn fra cirkuset, da han ikke længere kunne håndtere at have ham. Forældrene kunne kun klappe på skulderen og give ham et kram. De havde nemlig heller ikke set den uartige klovn i lang tid, fordi han var ude at lave ballade. Så der sad den uartige klovn, fortabt uden venner eller familie. Han syntes bestemt ikke, det var sjovt at sidde helt alene og kede sig. Nu havde han virkelig lært, at han måske skulle opføre sig pænt. Men da ballerinaen gik forbi ham, lagde hun bare en bananskrald på jorden og fortalte ham, at den kunne han jo glide i, hvis han savnede sjove ballade. Da cirkusdirektøren gik forbi, gav han den uartige klovn et par underbukser og fortalte ham, at den kunne han jo tage på hovedet, hvis han kedede sig. Alle var så trætte af den uartige klovn, at de ikke gad hjælpe ham, selvom han sagde, at han var blevet en god klovn igen. En dag kom en sød pigeklovn gående med sin kur, og den bananskrald, som ballerinaen havde smidt, lå stadig og flød, og hun skvattede i den. Den uartige klovn løb hurtigt hen og hjalp hende op. De kiggede på hinanden og blev med det samme dybt forelsket. Den uartige klovn havde gjort noget så godt, at de hjalp ham til at finde kærligheden. Den uartige klovn havde endelig fundet kærligheden og lært at være artig. Han blev ansat i cirkuset igen og blev den bedste klovn i hele cirkusbranchen. Eventyr. Og dejligt at se, at en uartig klovn endte med at blive en rigtig artig klovn. Jeg håber, at Spar kan holde det. Det håber jeg også, men nu skal vi til noget, jeg har glædet mig helt vildt til. Vi skal nemlig møde Sivus Knutskis nye tryllekunstner. Han er fra Egypten, og han har taget et meget spændende nummer med til os. Han har ikke fortalt os, hvad det handler om, så vi er meget spændte. Men da han er jo fra Egypten, har han lidt svært ved det danske sprog, så derfor har han taget 2 værter med sig. Mine damer og herrer, giv dem en stor hånd. Mine damer og herrer, dette er Kabir Sagita
Den verdensberømte og allerdygtigste tryllekunstner. Tryllekunstneren over dem alle. Han har i dag for at vise jer et nummer, som han har rejst hele jorden rundt med. Et tryllenummer, som han har ejet fra en tæt familierelation. En gammel og kær ven i Sivs Kaluski, nemlig ingen ringer af Cirkus Pennywise. Denne kasse er ikke bare en kasse. Det er et magisk fænomen, der går over i historien. Kun ganske få kan mestre det. Der blev det også meget lang tid siden nummeret blev brugt sidst. Til at assistere ham har han naturligvis sin yndige assistenter. Nu tror jeg, han er ved at være klar. Som sagt er det et meget gammelt nummer, som vi har afset i Spændemars, og så har jeg glædet sig meget til at vise det i dag. Cirkus Pennywise i 1938 blev mine forældre. Men det var dog ikke så stort og fint som dette cirkus. Hvilket årstal er vi? Vi er i Cirkus Kanusgård 2020. Nu vel, en fornøjelse at hilse på jer. Det er lidt svært at forklare, hvad der lige skete der. Jeg tror, vi er klar til at se nummeret.
the best. But how? I need to watch the video. I know she's inside, I think. But how it's possible? See. No, it's open this. I think so. Yes, you need to give a big Vi lader ikke en stor til Kabirs guitar. Er det virkelig et nummer, vi har arvet fra Cirkus Bennevejs? Det er helt korrekt. Nummeret har turneret rundt med Bennevejs for år tilbage, og vi blev kontaktet i vinters, om vi ikke ville arve nummeret. Og det ville vi selvfølgelig gerne. Måske Bennevejs har været en tur i Italien, ligesom vi skal nu. Og man kan jo ikke sige Italien uden at sige pizza. Vi har derfor inviteret en masse pizzakokke i Managen. Hvad de vil lave, kunne de ikke fortælle os noget om, men jeg tror, de vil synkront balancere nogle ting. Giv en stor hånd.
kedeligt nummer. Seriøst. Men jeg må simpelthen vide, hvor man kan få pizza hen i den størrelse. Det ved jeg faktisk godt, men det fortæller jeg efter forestillingen. Endnu en gang skal vi til de fantastiske The Jumps. Så mine damer og herrer, denne gang fra Mexico, The Jumps. Mexico, sí. på The Jumps. Men nogen, som også kan være vilde, er vores 3 husklovne, Bing, Bong og Bertil, som vi får besøg af hvert år. Og i år er selvfølgelig ikke en undtagelse. Da de så skulle vælge, hvilket land de gerne vil repræsentere, svarede de alle 3 i kor, Vandland. Og det bliver ret spændende på, hvad det betyder.
Men inden da skal vi have nogle nye tæppetrækker i Manation. Giv dem en stor hånd. Og så bliver det spændende, hvad de 3 klovner fundet på. Mine damer og herrer, Bing Bong og Bertil. Men man må da sige, at de tog temaet vandland bogstaveligt. Det gjorde de helt bestemt. Men nu skal vi et smut til pandaens hjemland. Vi skal til Kina. I Kina, der laver man blandt andet dragedans, og det har man gjort siden oldtiden. Så mine damer og herrer, her er Sius Knutskis bud på en dragedans.
lidt til, at vi har misforstået konceptet med dragedans her i Kanutski. Jeg er så ret sikker på, at det ikke er drager, man kan flyve med på stranden, som man bruger i Kina, men måske nogle mere store, flotte drager. Det tror jeg, du har ret i, men det var der nogle fine drager, vi havde med her. Men hvor skal vi nu hen, Mathilde? Hvor er jeg glad for, at du spørger, Sofie. Vi skal nemlig til Spanien, hjemlandet for flamenco og tyrefægtning. Men nu skal vi ikke have besøg af en tyrefægter, men vi skal have besøg af en dyrefægter. Så det bliver meget spændende, hvad der skal ske. Men vi har fået lovning på, at ingen af vores dyr kommer til skade. Så lad os sammen mærke den spanske stemning. Mine damer og herrer, giv dyrefægterne en stor hånd. Show, jeg er længere set. Ja, men jeg er bare glad for, at der ikke skete nogen af vores dyr noget. Og hvor var det dejligt lige at se nogle af dem igen. Det er ikke rigtig cirkus, uden vi lige har hilst på nogle af vores dyr. Nej, og så var det også skønt at se hanen Hans igen. Det er godt nok mange år siden, vi sidst har set ham. Måske han også har været på en jordomrejse, ligesom vi er i år. Men nu er vi ved at være ved vejs ende, og hvilken skøn rejse vi har været på i år. Ja, tænk så mange lande vi har været igennem. Det har virkelig været en fornøjelse. Og nu skal vi til at slutte af, og det gør vi selvfølgelig med vores velkendte slutsang. Så kære publikum, indstil jer på at slutte dette års Kanutski med et brag, lige her i vores store, nye, flotte telt i det yndige land Danmark.